Bronzemedaille over til Morten Vestergaard fra Aarhus 1900 med til 221 meter. Sølvmedaljen René Akker fra Aalborg til 2. Er det flere årgange sammen? Nej, det er kun én. Det tror jeg er en, det her. Det er faktisk Ingen af det. Er det kun en? Dansk mesterskab så kan vi løbe fra Aalborg til nationen 206-82. Og Gade tager også sølvmedaljen til René Akker. Så lykke, det er faktisk så meget grund til det. Du har jo nok lavet. Nej, ikke man skulle løbe i Berlin. Nej, det er for tæt. Ja. Har vi? Jo, Morten Lieb. Nej, det er kun Morten Lieb. Jeg har et billede af. Nå, jamen, så skal vi løbe. Nej. Okay. Vi har en lille henstilling til folk, der er sådan en højdespring i gang på, jeg vil sige, højt niveau. Så lad være med at møde frem og tilbage over højdespringsbanen, det er ikke bekendt over for deltagerne. Det vil jeg faktisk ikke. Du sagde bare, at jeg synes, det var med varmt. Jeg har løbet 8 kilometer. Jeg så hende jo lige. Så snus det jo bare med. Ja, det var